Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg bliver meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, og min dumme lortenæse, den løber. Og jeg er rigtig træt af min lortenæse. Og den løber hele tiden med snot. I må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil nemlig blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når det er, I får tid til det. Og det er bare så, I ved det, så nu ved I det. Det lyder nemlig rigtig hårdt, når man er træt, som jeg er i dag. Sådan der.